Hej og velkommen til. I dag skal vi lave en DSP-justering uden nogen former for hjælpemidler, det vil sige, at vi bruger kun softwaren, vi har, og vi har ikke mikrofon eller andet, der er muligt at bruge til den her. Så det er til jer, der går ud og køber en DSP, uden at have noget som helst at gøre med. I har købt jeres højtalere. Det kan være et koaxialsæt foran, det kan være et komponentsæt foran. Tovejs, det er det, der passer til det her justering. Og hvis I har købt et trevejssæt eller noget andet, så er det et andet, en anden video, I skal se, kommer senere. Så en simpel koaxial indstilling. De fleste af jer har det her i jeres bil. I har et sæt komponentsæt foran, eller I har et koaxialsæt foran, så det er helt fint. Og så har I også en subwoofer. Og så kan man altid senere opgradere, når man finder ud af, hvad muligheder der ligger inden for det her DSP. Så i dag kører vi hårdt til den. Vi går til den, og det går stærkt i dag, fordi at alle de her grundfunktioner, de har I set allerede i introvideoen, hvis I har kigget i den. Så det var en god idé at se introvideoen, sådan så I har en grundforståelse af selve DSP'en og alle dens knapper. Så lad os gå videre. Så som I ser herovre på bordet, har vi det hele liggende klar, alt er koblet op, og vi går straks i gang med at finde vores software. Det findes på gladden.com. Man går ind og downloader den. Under downloads starter man sin software, og den har allerede fundet det, vi skal bruge her, så vi trykker connect device. Og vi går ind og kigger på det. Og der vil den bede os om at få nogle instruktioner, og vi trykker write to DSP, factory default, altså en fuldstændig grundsletning af alt. Og det betyder, at vi har en helt ren flade at arbejde på. Det vil sige, at der er ikke nogen justeringer, equalizer eller filtre eller noget som helst. Og mens den lige skriver her, sidder vi lige og venter lidt. Det er vigtigt for jer, at I ser, hvad tid der går med det. Vi har en lille liste, vi følger. Vi har sådan en lille manual her, hvor der står procedure ved frontsystem passivt plus subwoofer. Det første, vi skal have, det er, at vi skal måle noget time delay. Vi skal også finde ud af, hvor vores delfilter skal være. Og der skal vi faktisk slå op på vores højtalere og så se, hvad kan vores højtalere spille ned til, uden at tage skade. Og de her små højtalere, 4 tommer, 4x6 og den slags, de plejer gerne at være omkring 200-250 Hz, de kan spille ned til. Og lige i det her rum her, der har vi en subwoofer, som skal spille noget højere. Fordi så har vi et gab imellem 250 Hz og hele vejen ned til, hvor man fx har en subwoofer, som er normalt ved 80-100 Hz. Så vi kører vores subwoofer helt op til 200 Hz i det tilfælde her, fordi det viser sig faktisk, at det kan den godt. Ikke 100% perfekt, men den gør det. Til det her, vi laver i dag, er det fint. Ude i jeres bil, der vil I højst sandsynligt have sådan små højtalere foran nogle gange. Og der vil I så finde ud af, at de selvfølgelig er for små, de her højtalere, så I skal også have en mellembas ude i døren. Hvis I har en 6,5 tom mellembas i jeres komponentsæt, så er det slet ikke noget problem det her, fordi den kan godt gå derned til omkring 100 Hz, og der kan subwooferen helt sikkert godt gå op til. Så der skal I selvfølgelig bare sætte jeres delfrekvens anderledes, end hvad jeg gør her i videoen. Godt, jamen, den har lukket det her. Jeg skal gå i gang. Så det, jeg vil gøre her først, det er at finde ud af, hvad for nogle højtalere har jeg. Og i det her tilfælde er det 4x6. Så går jeg herop i vores kanal 1 og 2, hvor vi har vores 4x6 højtalere siden, og så trykker jeg 4x6. Så ved jeg, at det er 4x6. Jeg ved, at det er en frontkanal, for de sidder foran i bilen. Så har vi kanal 3 og 4 her. Det er ikke noget, vi skal bruge til noget, så den trykker vi not used til. Så flytter den sig. Så har vi kanal 5 og 6. Der ved vi, at vores sub, det skal være vores subwoofer. Der skriver vi selvfølgelig sub her, bare lige sådan hurtigt. Og så har vi den her kanal 7 og 8, som er vores line-out sub på forstærkeren. Det er kanal 7 og 8 til at drive en ekstra forstærker på. Den bruger vi heller ikke i det her tilfælde. Det kan være, at I gør det, fordi det kan være, at I har subben og gerne vil sidde på det her, fordi I har en ekstra forstærker sat til her. Det er igen noget, vi gør på en anden video. Ellers er det næsten det samme. Trykker vi også not used til. Så kan I se, så har vi kun to udgange her. Så det ene udgangssæt, det er gråt. Det andet udgangssæt her er blåt. Så langt, så godt. Så skal vi
så skal vi finde ud af, okay, vores højtalere skal selvfølgelig vide, eller vores DSP-enhed skal selvfølgelig vide, hvor langt er vores højtalere væk. Og der går vi så ind og trykker measure her, og trykker på delay. Og så kan I se, der er en masse felter her. Og de to forreste felter her, det er det venstre, den venstre højtaler. Det her over, det er den højre højtaler. Og der står distance, centimeter, tid, millisekunder og fase og gen. Fase og gen, tid, millisekunder og distance, centimeter. Og normalt kan man måle det her, når man har sin mikrofon på, så kan man måle, hvor langt der er til hver højtaler. Det gør vi ikke i dag. I dag der bruger vi vores gode gammeldags målbånd, fordi det er sådan et, de fleste har, og det kan man købe for næsten ingen penge. Så vi går over og sætter os derover, hvor vi skal sidde og lytte til vores højtaler, og det er selvfølgelig i vores bil. Og i dag der er det så bare i vores lille rum her, og vi har højre og venstre koaxial her, og vi har også en subwoofer, der står lige her. Så vi sætter os selvfølgelig her på lyttepositionen, hvor vi skal sidde, og så måler vi fra venstre højtaler og til vores midten af vores hoved, sådan cirka. Og jeg måler gerne lige mellem diskanten og imellem mellemtonen, også hvis det er et komponentsæt. Så markerer jeg her 1,20 meter. Så det går vi lige over på software og skriver 1,20 meter. Det gør vi i det er så 120 cm. Og hvis jeg kan få lov at tage den her, sådan. Det var den ene. Så går vi over og måler den anden. Jeg plejer gerne at måle alle tingene på en gang, selvfølgelig. Skriver det ned på et lille stykke papir undervejs. Det skal selvfølgelig være samme position, og det er derfor, det er godt at sidde og gøre det hele på samme tid. Her der har vi så noget, der ligner 1,30 meter. Ja. Så skriver vi 1,30 meter ind her, det er så 130 cm. Og soppen skal vi også måle til i dag. Og soppen, der skal man måle til svingspolen cirka. Og det er cirka her midt på kabinettet. Så det er 1,28 meter. Og det her det er selvfølgelig lidt mere specielt uden bil, fordi at der er lidt længere til soppen uden bil. Som I ser her, så er der ind i delay, der er en oversigt her, som I ser her, jeg skrev 120 cm på den ene, og 130 cm på den anden højtaler. Og det er så afstanden for dem til der, hvor jeg sidder. Lige i midten af mit hoved, i en akse hele vejen ned igennem. Hvor der selvfølgelig sidder to lytteflapper her på hver side. Den må jeg så taste ind nu, og så trykker jeg Calculate Values and Send to DSP. Og så trykker jeg ud på forsiden igen, og så kan I se, at der er tilføjet noget delay her på venstre højtaler. Det er selvfølgelig den, der er tættest på, så det vil sige, at der er tilføjet noget delay til den. Så det sidste, vi mangler, det er, at vi skal finde ud af subwooferen. Så subwooferen havde en afstand på 128. Var det ikke det, vi blev enige om? 128. Det var det. Vi bliver nok nødt til lige at tjekke, fordi vi skal helst gerne være helt sikre. Jo, det var det. 128. Og det, der er lidt anderledes med soppen, det er, at man kan ikke måle delayet på soppen, fordi den testtone, man bruger til at måle delayet på soppen, det vil du ikke opfange med en mikrofon. Så det vi så gør her, det er, at
vi finder ud af, hvilken frekvens vi gerne vil dele vores subwoofer ved. Og så laver vi et regnestykke, og det gør vi med en lommeregner. Så det vi skal bruge her, det er, at vi skal bruge vores delfrekvens, som vi vælger. Og i det tilfælde her i dag er det 200 Hz. Og så skal vi finde ud af, hvad er bølgelængden på lydbølgen ved 200 Hz. Og det bruger vi sådan en lommeregner til her. Og der kan vi simpelthen gå herind og se, ved luft ved 20 grader, der er hastigheden af lyd 343 meter per sekund. Og der kan vi så taste vores frekvens ind her på 200 for eksempel, og så får vi bølgelængden på 171,5 centimeter. Vi vil gerne regne det i centimeter. Så 171,5, og der skal vi have en lille lommeregner her, så vi kan være så heldige at få lov af vores computer. 171,5, det dividerer vi med 2. 85,75 plus vores 128 centimeter, som vi fik fra vores fysiske mål. Så 213,75. Så det skriver vi ind i vores DSP. Det skriver vi ind her. Distance centimeter. Det var 213,7. 5. Jeg tror ikke, den kan tage det sidste decimal. Så det skriver vi ind her. Og så lægger vi mærke til, så trykker vi return. Det gør vi så ikke. Vi skriver 213. Det er fordi, der er et komma, jeg har brugt. Det skal jeg ikke bruge, så kan jeg ikke finde ud af. Ja. Så det er 213,7. Det giver 6,23 i delay i millisekunder, kan I se her. Det regner den ud for jer selv her. Det er jo smart. Så går I tilbage ud her. 6,23. Vi husker 6,23. Så skriver vi 6,23 ind her. 6,23. Og det gør vi på begge baskanaler, 6,23. For det er to stereokanaler, der bliver lavet om til mono i sidste ende, fordi vi bruger kobler. Så det skal selvfølgelig samme værdi ind på begge kanaler. Så vores bas, den er så forsinket 6,23 nu, i forhold til hvor den er. På grund af den længde, der er til, og på grund af, at bølgelængden er, som den er, ved den frekvens. Det er en måde at gøre det på. Jeg er sikker på, at der er tusindvis af andre måder at gøre det på også. Man kan også bare sætte sig hen og lytte, når man sidder med et testtrack, så sidder og lytte og så tryk på delay, indtil man synes, at bassen står, hvor den skal være. Og det gør vi også til aller sidst. Altid uanset. Fordi systemet kan være lidt anderledes, end vores ører er indrettet. Så det bliver meget personligt til sidst. Meget personligt justeret. Det har også noget at gøre med, om man har erfaring med at lytte, og hvordan man selv synes, det skal lyde. Så der er personlig frihed, heldigvis. Så fik vi jo faktisk klaret vores delay, og lad os gå tilbage til vores lille oversigt her. Så measure time delay, det har vi klaret. Inter distance subwoofer, det har vi også klaret. Så skal vi stille delfilterne. Og det gør vi herinde under højtalerne selvfølgelig. Lad os kigge lidt på det, så vi ved, at vores delområde til soppen, det er 200. Og så ved vi jo så også, at vores 4x6'er helst skulle spille derned til os. Det vi bare skal finde ud af, det er, at vi skal finde ud af, om det skal være 6, 12, 18 eller 24 dB per oktav. Og hvis nu du vil have noget, der kan spille meget højt, uden at sådan forholdsvis nemt tage skade, så sætter man det på 24 dB. Hvis du vil have noget, der er 18 dB og 12 dB, 6 dB skal du ikke bruge. 6, 12 og 18 dB, det frigiver flere frekvenser, end et 24 dB filter for eksempel gør, i delområderne. Så der er enhederne begynder at bevæge sig lidt mere, og det kan godt koste lidt enheder en gang imellem, hvis man ikke
hvis man skruer meget op for musik, der er virkelig højt og dårligt indspillet. Så vi skal ind og have fat i vores frekvenskort her, og det er sådan et sted, hvor vi kan se, hvad vi sender ud af vores DSP til vores højtalere. Og vi skal slå kanal 1 og 2 til hernede, og 5 og 6 hernede. Så kommer der nogle streger frem her. Som I kan se nu, viser den, hvordan delfilteret står her. Det står ved 12 dB 6300. Det skal vi selvfølgelig ikke. Så vores højtalere her vil vi gerne have til at spille fra, vi siger 18 dB, 200 Hz. Lidt om delfilterne her. Language Bezel Butterworth Chesapeake. Så Language kan I se, hvordan den er dejlig blød her. Bezel, den er sådan lidt mere høj her, kan I se. Butterworth, den er meget spids. Der sker virkelig noget, kan I se. Language, der daler den lidt mere af på den. Butterworth, den bruger jeg ret tit, fordi der er virkelig en ren skæring, og den er forholdsvis høj, godt stykke ned. Hvis vi sætter 12 dB filter på, kan I se, hvordan den bløder mere ud. Der kommer flere frekvenser med ind. Og ude i højtalerne, 6 dB, kan I se, der er næsten ikke noget, afrulning der. 24 dB, den er meget skarp, kan I se. Så der er man sikker på, at der ikke kommer noget bas ind i højtaleren. Så det kan godt være, at vi skal nøjes med at sige 24 dB i dag til den her lille 4x6'er eller en 4-tom højtaler. Fordi at hvis du sætter en 18 dB på, kan I se, så kommer der meget mere bas med i hele vejen ned til 100. Ikke? Så det skal man ikke gøre. Så en 24 dB 200, det vil være en god idé for at beskytte jeres lille højtaler. Så det er det, vi gør i dag. Så har vi sådan set sat vores filter her. Det man så kan gøre her, det er, at hvis man har en Barney, så kan man gå ind og lave det, der hedder en auto-adjust filter, hvor at man rent akustisk får filteret til at stå sådan, som det kommer til at lyde akustisk i bilen. Altså ikke det, der sker, som I ser her, rent elektrisk ud af kanalen, men det, der rent faktisk sker, når det kommer tilbage til ens mikrofon fra højtaleren af, i det rum, man er. Fordi en filtrering, du sender afsted, bliver ikke ved med at være den filtrering, som man lytter til, fordi rummets akustik spiller ind. Så selvfølgelig er det ikke lige så nøjagtigt at justere manuelt, som det er at have en Barney. Det er derfor, man går ud og køber en Barney, hvis man skal have det fulde lydjusteringspotentiale ud af det her. Hvis du gerne vil have tiden, den hurtighed, der er i at bruge en Barney, og hvis du gerne vil være hurtigere, end du er i dag, og meget mere præcis, end du er i dag, og ikke sidde og koge oven i hovedet, hver gang du laver en justering, så har du sådan en Barney her, og sætter dig ind i, hvordan man bruger den. Så får du en hverdag, der er så nem fremover, at du kommer til at tjene Barneyen hurtigere ind. Du får nogle glade kunder. Lad os kigge en gang på det her. Så når vi sætter det ene filter herop, og det er så venstre kanal det her, så har man automatisk, når den står hernede på locked, sat det højre filter også. Og i det, vi ikke har noget at måle med, og vi ikke har noget at sammenligne højre og venstre kanal med, så kan vi ikke rigtig finde ud af, om det spiller lige højt i begge sider, om det er lige højt her, hvor vi sidder, om der skal justeres mellem højre og venstre, det kan vi ikke rigtig finde ud af. Hvis jeg har en lille dB-måler, så kan I faktisk godt sætte levelsene imellem højre og venstre, sådan så at de spiller lige højt der, hvor I sidder. Det kan godt lade sig gøre med en dB-måler. Og det vil også give et godt resultat. I kan også bare lade det stå, som det står her, med 0 dB til at starte med, og når vi så til sidst når der til, så kan vi godt stille i vores levels. Det kan I sagtens gøre. Men i hvert fald nu har vi sat nogle filter på vores koaxialhøjtaler, så vi kan se, om vi kan gå ind og sætte noget på soppen også. Og det kan vi gøre ved at trykke på sopfilteret her. Og som I ser, så er sop-stregen hernede på kanal 5 og 6 lige her. Den er stadigvæk helt flat, så der er ikke sat nogen filter endnu. Det gør vi imidlertid, så vi sætter altid et highpass-filter på vores sop for at beskytte den. Og det skal selvfølgelig være 24 dB, og det skal være ved 30 Hz. Så de fleste sopbuffer kommer ikke under 30 Hz, medmindre I har bygget dem specifikt til det. Og det kan jo altså være ret usundt for visse forstærkers udgangstrin, at man ikke sætter et highpass-filter. Så det sætter vi selvfølgelig, 24 dB, 30 Hz, og så skal vi have et highpass-filter også, og det er selvfølgelig det filter, der støder op til vores highpass-filter på vores, hvad hedder det, det er et lowpass-filter, vi skal sætte, som støder op til highpass-filteret på vores koaxialhøjtalere.
Så lad os prøve det. Bare lige for at vi gør det rigtigt, så kan vi også lave det som en 24 dB filter. Så kan du nemlig godt være heldig, at der ikke er noget fase, der skal justeres. Og vi skal selvfølgelig sætte den til 200 Hz. Sådan der. Således. Og I kan se, hvis man så sætter 18 dB på her, eller 12 dB på her, så går bassen længere op. Så det kan man selvfølgelig prøve, hvis man gerne vil det. Vi sætter den til 18 dB her, fordi så har vi noget fase at justere nemlig. Ja. Så har vi faktisk sat vores filter, kan I se på udgangen her. Så ved vi, at ved 200 Hz, der har vi vores delområde mellem fronthøjtaler og sub. Så siger den til os nu i vores manual her, at vi skal auto-equalize et frontsystem, og vi skal auto-equalize subwooferen. Det har vi ikke rigtig mulighed for vi har ikke rigtig noget at måle med. Så det kan vi ikke rigtig. Ellers så var det herinde, det skete. Som I kan se, auto-adjust er ikke rigtig, den er ikke rigtig sat til her. File setup. First setup the measuring system and make an RTA measurement. Og som sagt, så kan vi jo ikke rigtig gøre det. Men der kunne man gå ind og lave lidt equalizing på det. Man kunne gå ind og justere gainsene, om subben spiller højere end, hvad hedder det, fronthøjtalerne er omvendt. Det kan I hurtigt høre selv. Og det I kan gøre her nu, det er, at I kan gå ind og så sætte jer og lytte til noget musik med god blandet musik, bas, mellemtone, diskant, det hele spektrummet. Et godt optaget nummer. Det kan være Suspekt for eksempel. Det er rigtig godt optaget, højt og lækkert indspillet. Og der kan I hurtigt høre, om jeg er alt for meget bas, eller jeg er alt for meget front. Og der kan I så gå herind og skrue på, trykker to gange på monitor her, så kommer I herud i hovedmenuen. Så kan I gå ind og trykke på de her knapper, der er, så kanal 1 og 2, A og B, det er den her, så kan I se, at nu kan man køre dem op og ned. Og husk, 0 dB, det er altid skruet helt op. Så det vil sige, den kilde, I putter ind i jeres DSP, den kilde bliver gengivet videre ud i maksimal styrke. Hvis I går ind og booster den, så kan I se, at de bliver gule tallene her, og det er ikke sundt. Det er ikke sundt for jeres højtalere. De vil højst sandsynligt få for meget effekt. Men det kan I så måle på udgangene med et dynameter. Så kan I faktisk også på den måde sætte gainen, sådan så I ikke har forvrængning ud, og sådan så I ikke overbelaster jeres højtalere med watt. Ret vigtigt. Man kan sige, at det her det er ikke bare at give los, fordi I brænder noget af, hvis I endda hører et stykke musik, der er endnu højere indspillet, end det I justerer til. Så lad os lege, at vi sætter vores 4x6'er til minus 5 for eksempel, og så sætter vi vores subwoofer her til, trykker vi dem her af, så sætter vi subben her til for eksempel en gul farve. Trykker vi her ned på C og sætter den i en gul farve, den kan vi så skrue ned til for eksempel. Nej, vi kan også bare sætte den til 0 her, ikke også? Vi kan også skrue den lidt op, hvis det er nødvendigt. Det finder vi ud af, når vi sidder og lytter. Vi siger, at den skal stå på 0 dB. Men så ved I også, hvordan I benytter dem her. Og I kan bare sådan kombinere det, som I vil. Og lige sådan over på delay kan man også gøre det. Delayen skal vi ikke røre ved nu. Det er først senere. Men vi kan godt give den en farve her. Sådan så vi er klar. Sådan. Nu synes vi, der er sådan set god balance i både fronthøjtalerlyden og baghøjtalerlyden. Og det er selvfølgelig sådan noget med, at man skal lytte til nogle forskellige numre og finde ud af, har jeg for meget diskant, skriger det mig i ørerne. Hvis det gør det, så går man ind i equalizeren, så går man ind og skruer lidt ned. Man kan også gå ind under sit filter herinde og equalize sine enheder, sådan så at man går herind og skriver præcis den frekvens, som man mener skriger i ørerne på en. Og det kan være for eksempel 1000 Hz og op til 2000 Hz og 3000 Hz her. Og så kan man gå derind og så equalize sin højtaler. Og det kan være svært, når ikke man har noget mål med for at sammenligne venstre og højre højtaler med hinanden. Så kan det være svært at equalize ud af det. Derfor så går man herind og bruger equalizeren herinde, for den tager, kan I se, både højre og venstre, så længe de er blå her, så tager den både højre og venstre højtaler og skruer lidt ned for i det frekvensområde, som man gerne vil skrue ned for her. Det kunne være for eksempel 2500, 3150 i det område her, ikke? Man kan også gå ind og sætte et high shelf filter, som går ind og trækker,
hele fronten ned på en gang, samme dB-niveau over hele linjen. Man kan gå herned på 63 Hz og skrue lidt op, fordi det giver sådan en ekstra dunk i hjertet. Og det ser ud til, at mit kamera det ikke rigtig har lyst til at vise mig længere. Men skidt nu pyt med det. Det finder nok ud af lige om lidt. Så der er sådan nogle forskellige ting, man kan gå ind og tweake. Man kan gå ind og skrue ned fra 300 til 400 Hz for eksempel, for at få noget støj væk. Sådan nogle ting kan man prøve. Husk altid, hvis I skal lægge til, læg kun 3 dB til her. Ikke noget med at skrue den helt op, fordi så brænder helt sikkert jeres højtaler af på et tidspunkt. En equalizer, der trækker man altid kun fra i. Også selvom I synes, det kommer til at lyde mærkeligt. Så nogle bruger slet ikke equalizeren, fordi de føler, at de kommer til at mangle noget nogle steder. Så vil de hellere have, at det er lidt potent, og det bider lidt, i stedet for, at der mangler noget. Fordi bilen kan også sagtens selv trække fra, og den kan sagtens selv gå ind og lave en equalizing, der sker akustisk i lyden, sådan så det ser sådan her ud. Ikke? Så det kommer her an på situationen. Godt, så har vi sådan set tilbage at sige, at vi skal ind og kigge igen på vores lille manual her. Og vi har faktisk kun det her Auto Adjust Phase tilbage. Og det betyder, at vi skal flytte vores subwoofer phase op til vores mellemtoner. Hvordan gør vi så det? Når vi gør det manuelt, så går vi ind under filteret herinde. Og herover der har vi så det, der hedder et Phase Shift filter. Og den kan I se, den er låst her. Lige om lidt, så er den låst. Det kan I se, den er nu locked. Det vil sige, nu justerer vi både højre og venstre kanal på bassen. For I kan se, der er sådan en grøn LED der, og det er bassen, vi er inde i nu her. Så går vi ind og trykker Phase Shifter, Phase Control, Phase Shift Control. Og der kommer sådan et lille vindue frem her, hvor der så står Match Phase med kanal. Så Match Phase med kanal. Eller skift fasen manuelt her. Og vi ved, at kanal 5 og 6 skal passe til kanal 1 og 2. Så det vil sige, at 5'eren er groet ud her, det vil sige, den kan vi ikke justere noget på. Så kan vi trykke op til 1'eren her, og se om der sker noget her. Og her der sker ikke noget, kan I se det? Så det vil sige, det vi skal gøre, det er, at vi skal altså vi skal vende det om her. Så vi skal ind på vores højtaler i stedet for den skifter ikke noget her, kan I se. Så det er en god indikator på, om man gør det rigtigt eller forkert. Så vi sætter det her i flat igen, og unlocker den igen her, så vi har ryddet op efter os. Og så går vi ind i vores højtaler, så går vi ind og logger her, og trykker FAC, Phase Shift. Så kan vi se, at nu står vi på kanal 1 og 2. Og kanal 1 flytter vi ned til, nu skal jeg lige se her. Ja, så man kan godt gøre det hver for sig, men nu har jeg bare logget den her. Så vi ser, om ikke det virker. Så Phase Shift 1 ned til kanal 5. Og kan I se, nu skifter den. Så nu har vi sådan set flyttet fasen, sådan så det passer. Og hvis nu vi er heldige hernede, så kan vi finde det hernede også. Phase. Og det kan vi nok ikke, fordi vi ikke har noget lyd på her. Jo, det kunne vi godt. Left og right kan I se her. Og hvis nu vi tager left først, hvis vi er heldige. Så hvis nu vi lige starter med at have fasen på kanal 1 og 2, den har vi her. Og så kan vi trykke, den her ned i 0. Godt. Så for at vise jer, hvad der sker her, så på kanal 1 og 2, det er dem, vi har valgt her nu. Det er det, der fasen bliver vist fra, men det er kun for left, kan I se, det er den sorte streg. Og nu er det så for right, det er den højre streg. Så hvis nu vi tager og siger left her, vi kan sige left og right på samme tid. Så kan vi se, hvad der sker, når jeg trækker af den her. Og så kan vi se, om det er fasen på højtalerne, vi vender nu. Altså, om det er den, vi justerer. Kan I se det? Det er det. Den flytter sig fasen, kan I se det? Godt. Så lad os prøve at gå ind og gøre det samme inde på, bare lige for at I kan se det her, hvad det er for noget. Så I kan se fasen på kanal 1 og 2, den er ikke justeret nu, den står der, og fasen på 5 og 6'eren, den er der, kan I se det? De er slet ikke ud fra hinanden, kan I se det?
Så den blå her, det er kanal 5 og 6, både left og right, og den anden her, det er også, det er kanal 1 og 2. Så det tror jeg, I har forstået. Så lad os prøve at gå ind på soppen igen her, og lave et fact shifter filter her. Så laver vi lige sådan en undersøgelse her, for at se, hvad der egentlig sker bag facaden. Og det vi skal have her, det er, at vi skal så trykke på fra 5 til 1, for eksempel. Og vi vil gerne have den her sub-fase til at matche med den fase på fronthøjtalerne. Og prøv at se her, nu skifter jeg kun den ene fase på sub'en, fordi jeg har ikke hvad hedder det, connected dem. Herinde. Sådan der. Nu har jeg connected dem. Og nu laver vi en phase shift igen, og så kan vi se, hvad der sker hernede. Når vi gør det, så 5 vil vi gerne flytte op til 1. Det kan vi så ikke få lov til. Kan vi få lov til at gøre det manuelt? Virker det overhovedet? Der. Ser det ud til. Så face of channel 5 er minus 241 grader ved 1000 Hz. Og det kan jeg godt se, den er helt gal. 1000 Hz, det er jo ikke det handler om her. Så lad os lige trykke en gang ud her. Der er så selvfølgelig noget, vi skal indstille her. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi vælger. Skal jeg se engang, kan vi få lov til det? Kan vi ikke vælge? Jo, vi skal vælge den rigtige frekvens. Og som sagt, det er længe siden jeg har brugt det, men det man gør her, det er, at man går så ind her, og så ser man, vi har det, der hedder center sub. Vi har det, der hedder et lowpass filter her. Og lowpass filteret er 200 Hz. Der går vi så herover og trykker på faseanalysen her, lowpass frekvens. Kan I se, så skriver den 200 Hz her. Det vil sige, at nu har vi indstillet vores fase shifter til, at det er 200 Hz, vi skal skifte fasen ved. Og I kan se her, der står kanal 5 og 6, gain minus 3 dB, minus 112 grader fasevinding. Så nu kan vi gå ind og bruge fax shifteren, mens de er låst her, kan I se. Og nu kan vi gå ind og trykke på den her op til. Så nu vil vi gerne flytte fasen fra kanal 5 og 6 og op til 1 og 2. Og det er ikke sikkert, vi kan få lov til det. Som I kan se her, så har vi flyttet fasen, så de matcher hinanden her nu. Og det betyder så, at vi skal sætte et filter, og I kan se her, der står her, face of channel 5 is minus 112 grader ved 200 Hz. Det vil så sige, for at få den ned til 1 og 2, så skal vi sætte fag filter to all pass 1 med 314 Hz. Og så trykker vi done. Så kan jeg ske, nu slutter fasen, som den skal her. Så i delområdet, der rammer fasen fra fronthøjtaler og bas hinanden. Lad os prøve at lege lidt med det her. Så når vi stiller fasen i vores automatjustering, så stiller vi soppen til at flytte soppen op til, hvad hedder det, fronthøjtalerne. Det vil sige, at vi flytter ikke fronthøjtalernes fase. Altså den røde her. Vi flytter ikke dem, de to faser. Flytter vi kun fronthøjtalerne. Men lad os prøve at gøre det omvendt og se, hvad der sker ved det. Så vi husker lige det billede her, hvordan det ser ud. Så går vi lige ind og flytter. Går lige ind og lægger den her. Laver lige sådan en sammenligning her. Og bare lige for at give jer en idé om, hvordan I kan gøre, når I sidder og roder med det, for ikke at blive forvirret. Kalder den lige et her. Så lægger vi den lige her. Sådan. Så går vi ind og nulstiller det her. Så ikke der er noget fasejustering på længere. Kan I se, nu står de ikke ud fra hinanden længere.
Så kan vi gå ind og prøve at gøre det per auto her, så low pass frekvens, og så kan vi se, om vi kan få den til at gøre det per auto. Kan vi sikkert ikke. Vi kan gerne flytte den op til 1 og 2. Det er ikke sådan, det fungerer. Okay. Hvad så, hvis vi går ind og trykker den her? Det vil sige, at vi går ind på vores 4x6 højttaler, og der ved vi, at det er et highpass filter. Så trykker vi selvfølgelig highpass filter herover. Og så skriver den toner her til igen. Så kan vi gå ind i den her med begge to locked. Og så kan vi trykke phase shifter. Og så kan vi sige 1, flytter vi ned til 5. Det vil den gerne. Og så kan vi så se, hvordan det ser ud i forhold til. Og som I kan se, så gør den det faktisk. Den har 200 Hz her, og I kan se, at fasen rammer hinanden her ved 200 Hz. Og hvis nu vi lige går hen og så justerer den manuelt, for lige at se, hvad der egentlig sker, når den står på 0. Hvad sker der så? Så det vil så sige, at soppens fase, den står her, kan I se. Og den røde streg der, skal vi have flyttet over. Så de begge to rammer hinanden ved 200 Hz. Så det vi kan gøre nu, det er, at vi gør det jo så omvendt, ikke? Jeg kan se, at den rammer faktisk der nu, ikke? Så lad os sammenligne det med den anden, vi har. Så herop 200 Hz, der rammer fasen her. Hernede, der rammer fasen her. Og det er så jeres opgave nu i dag, at finde ud af, om I kan høre forskellen. Det må I lige komme tilbage til mig med, om I kan det. Det er en lille job, I skal også have noget at lave, ikke? Så i hvert fald, så rammer fasen hinanden nu. På shop-området. Ja, så nu har vi så sat fasen, og vi kan trykke done her. Så det var meget smart at kunne sætte fasen så nemt, synes jeg ikke. Uden at skulle bruge en mikrofon eller noget andet. Det er klart, det her det er en elektrisk justering. Det er ikke en akustisk justering. Så det kan se anderledes ud, når det kommer ud i luften. Når det forlader højttalerne. Godt, så det sidste vi kan gøre her, det er at sætte os ind i bilen. Lave vores mixer, så den virker. Det vil så sige, at vi skal selvfølgelig have vores input på kanal 1 og 2, 3 og 4, som vi har for vores autoradio. Og det kunne se sådan her ud, så vi vil gerne have lyd fra vores autoradios kanal 1 og 2 ind i vores DSP, ud til vores fronthøjtalere. Der skal være også 100 der og 100 der. Så vil vi gerne have et godt monosignal fra det. Og vi har jo ikke nogen baghøjtalere i den her omgang. Så vi laver en mixer her, som virker til den radio, vi har. Vi bruger ikke nogen bagkanalsindgange i den her. Man kunne godt, hvis man ville, men vi har ikke nogen baghøjttalere til det, så vi kan ikke rigtig styre nogen fader eller noget. Så er der jo på Group 3 Center Sub, der laver I sådan en summet mono. I kan også bare gøre sådan her. Bestemmer I selv. Således, så er I sådan set lavet en mixer på main mixer. Hvor I putter højttalersignal ind af de analog sorte indgang over på forstærkeren og videre ud i jeres equalizer og ud i jeres filter og i jeres udgang. Så har I et Bluetooth-modul, vi gerne vil have i også, og det skal vi selvfølgelig gøre i den video her for at vise hvordan man gør det. Så det er sådan et kort, jeg sidder med her i hånden. Og det sætter man ind i den, der hedder BT Plus-indgangen her.
Og det kan vi sagtens gøre nu, uden der sker noget ved det. Altid vigtigt lige at se, om pinsene på det passer med pinsen inde i bunden af forstærkeren, så ikke man får ødelagt noget og vendt det forkert. Det der Bluetooth-modul, det kan godt vende anderledes, hvis man vil det. Indtil videre, jeg tror, der kommer nok en indkapsling til det på et tidspunkt, hvor der er en node i. Så går man ind og laver det, der hedder Activate Trigger Options herinde i DSP'en. Activate Trigger Options. Og det man så gør her, det er, at man går lige ind og slår de her trigger fra, så dem sætter man til Trigger Input None. Trigger Input None, det kan jeg godt lige at gøre. Så er der Trigger Option 3 her, den vi vil gerne have til at køre fra et filtersæt fra preset 2. Fordi så har vi nemlig et preset, som vores autoradio kører på helt alene, og så har vi preset 2, som vores telefon, vores fantastiske LDAC telefon fra Samsung, som vi så i den tidligere video. Det så jeg nok ikke i den tidligere video, det beklager jeg. Men I skal købe en Samsung Android-telefon for eksempel, hvor der er LDAC på Bluetooth'en, hvor I så her kan se, hvor I så herinde kan se BCS LD4C, det er vores Bluetooth-modul, vi lige har sat i derovre. Den har fundet det, og der står LDAC ved siden af. Hvis ikke der står LDAC ved siden af, så kan det være, at I skal gå ind og slå det til ind i menuen, så under selve Bluetooth-indstillingen her, går I herud og trykker der, så skifter den ind her, så kan I slå LDAC, så kan I slå LDAC-kodekket til der, kan I se media audio derude på den der, den er slået til her. Det gør, at I får den højeste lydkvalitet i jeres Bluetooth-kodek. Det er meget vigtigt, at I slår det til. Og det er sådan, den mest kompatible enhed, det er en LDAC-telefon til det Bluetooth-modul, vi har herovre. En iPhone er ikke nær så kompatibel. Det vil ikke lyde helt lige så godt og lige så roligt som den her. Det skal man selvfølgelig prøve, men det er det, jeg har erfaret. Som I kan se her på DSP-softwaren, og nu er det en god idé, fordi nu er der indgang her, kan jeg se. Nu er det en god idé lige at skrue ned for sin volumen her. I kan gå ind i monitoren, så kan I teste her, hvordan jeres volumen er skruet ned, og den er slet ikke skruet ned, der er fuld blæs på nu. Den eneste grund til, at der ikke kommer mega meget lyd i højtaleren nu, det er, at jeg har, jeg har ikke sat min mixer nu. Så jeg vil gerne lige have styr på min mastervolumen her, og der går jeg ud og trykker på monitor, og så går jeg over på den, der hedder remote control og channel control. Der kan jeg se, at der står channel control front og sub, og det er det, det skal stå på nu. Ikke nogen anden kombination. Sublevel, mastervolumen trykker vi ned på. Det vil sige, hvis vi trykker ind under monitor igen nu, så kan jeg gå ind og se, at nu kan jeg styre min mastervolumen. Og det er simpelthen det, der sker herovre på bordet. Jeg styrer min mastervolumen på mit potmeter her. Jeg kan også sætte den til at styre min subkontrol. Det gør jeg selvfølgelig ved at gå ind i remote control igen og channel control. Slår den til, og så går jeg ud i monitoren igen herude. Ud af monitoren, og så trykker den på sublevel her. Og så går ind i monitoren igen, så kan jeg se, at jeg styrer min sublevel frem og tilbage. Kan I se det? Og sublevelen skal selvfølgelig bare skrues helt op i det tilfælde her. Men jeg vil gerne lige ud og så stille min til mastervolumen igen, sådan så jeg styrer hele frekvensområdet. Sådan, og så skruer vi ned her nu, fordi så får vi ikke nogen uheld. Så sådan der. Nogle gange så kan PC-softwaren eller PC'en godt lige slå en prut, og så skal man lige vente lidt, før den opdaterer. Som I ser hernede, der er noget, der hedder overload. Under 3 ohm, kanal 4, så det vil sige, at vi må nok have en kortslutning her et eller andet sted af en eller anden art. Der er et eller andet, som rører hinanden. Jeg kunne forestille mig, at mine højtalerledninger her rører hinanden. Det gør de også. Så kan I se, så melder den fejl herinde. Så lad os lige fikse det en gang. Overload kanal 4. Så det er simpelthen 1, 2, 3, 4. Ja. Går, hvad der går et øjeblik, før den holder op med at vise det. Og nu er der i hvert fald ikke nogen af dem, der rører hinanden her. Sådan.
Så der kan I se, den giver simpelthen en fejlstatus her på det. Fejlstatus kan I se. Der. Jeg har rettet fejlen, så den holder nok op lige om lidt, når vi kører videre. Så mastervolumen kan vi styre nu, og vi har skruet lidt ned. Så kan vi prøve at gå over og se herovre. Der er på indgangen, der er lyd på, kan I se. Og det er, fordi vi har lavet inde i vores mixer, når vi trykker på mixeren igen, så kan I se, at vi har lavet en, vi har lavet vores triggerfunktion her. Det er triggerfunktionen. Det er indgangen udefra, der observerer, at vi har sat lyd ind på vores Bluetooth-modul, og nu kommer lyden ind her, og så går den herover stiller sig, og står og venter på at komme ind til fronthøjtalere for eksempel, og til centersub. Så der skal vi så have sat vores mixer herover. Det gør vi så her. Det, der er vigtigt at vide, nu bruger den main equalizer fra preset 2. Vi har ikke sat nogen filter eller noget som helst i preset 2 endnu. Det skal vi først have gjort. Og det er vigtigt at vide, at vi skal sætte både mixeren herinde i preset 1 til både trigger option og til main mixer. Og det kan godt være meget forvirrende i starten, men det er det. Nu skal jeg vise jer nøjagtigt, hvordan I gør. Så vi er nået hertil nu. Nu går vi op, og så trykker vi copy preset. Og så siger den, jeg står på preset 1 nu, så vil vi gerne have samme indstilling, som vi lige har lavet. Den vil vi gerne have over på preset 2, og det står der sådan set her. Preset settings, mixer settings, input equalizing, input delay gain, main, alt her trykker vi OK til. Mixer, preset option, triggered preset change, den kan vi også godt trykke med over. Trykker vi OK. Så skriver den alt det, I har her nu, over på det, der hedder preset 2. Fordi så har vi alle indstillinger, vi skal ikke ind og lave dem igen. Så vi kopierer dem bare lige over på preset 2. Og husk nu, preset 1 skal være vores autoradius styring. Preset 2 skal være vores Bluetooth-modul styring. Og I kan se her nu, den går over og stiller sig på preset 2. Og vi har en trigger stadigvæk herover, som tager filter og equalizer og delay fra preset 2. Og det har vi nu, fordi vi har kopieret det hele. I kan se, hvis vi går ind i et filter, så kan I se, at der står de samme indstillinger. Og vi skal sådan set bare gå over i mixeren her nu. Og så I kan se, at den der, den har også allerede i preset 2, de der mixerindstillinger på main mixer. Og herover der er trigger 3'eren, det er den eneste, vi mangler at skrive 100 på her. Og når vi så skriver 100 her, så begynder den så at spille, hvis vi har noget musik på her. Og det har vi, et eller andet stykke musik på. Og vi har selvfølgelig også skruet godt og grundigt ned. Så vi taster simpelthen vores mixer ind her. Sådan. Og vi husker at sætte en backfade på 3 eller 4 sekunder, sådan så når vi slukker for vores telefons lyd, trykker på vores knap her, slukker for lyden, så fader den automatisk over på det, der hedder mainmixeren, altså jeres radio, så kommer der radiolyd frem i stedet for. Godt, så langt så godt, så skal vi tilbage på vores preset 1, lige tjekke, om vi har sat, triggeren herover også, det har vi ikke, kan I se, så skal vi lige sætte den også. Kunne faktisk have indstillet det her tidligere, så havde den faktisk kopieret det hele over. Men det er bare for at lære jer det her, så man vil kage lidt rundt i det her, så det er helt normalt. Sådan. Der er mange ting at styre på. Vi skal bare matche hinanden, for ellers kan man få problemer. Så opfører den som mystisk. Der står til none her, og der er trigger SPDIF 10, 9 og 10 der, og delay preset 2, ja. Og mainmixeren har preset 1, og 100 der, jeps, så passer det. Og skal vi se, om der er lyd på, eller om der er noget, vi mangler? Lad os se engang. Monitor. Så der er masser af input her. Der er ikke noget output. Og det ved jeg godt, hvorfor det er. Det er, fordi vi har den her overload under 3 ohm på kanal 4. Og det er, fordi at jeg har fået kortsluttet ledningerne herovre. Og jeg har løst problemet, kan jeg se. Der er ikke noget, der rører hinanden, der ikke skal røre hinanden. Så med mindre en højtaler brændt af, så kan vi gå ind og lave
Det jeg lige gør her, det er at gå ind og lave en reset. Så først og fremmest så slukker jeg for min musik her. Slukker for min radios musik, skruer ned på radioen. Og så går jeg ind og siger reset. Og vi kan sige restart device. Og den skulle gerne, den skulle meget gerne gemme alle de indstillinger, vi har lavet. Sådan, nu genstarter. Nu kan I se, nu forsvandt den her speaker load problem her. Og det vi lige kan gøre med det samme her, det er, at vi kan trykke reset remote. Og vi kan lave en easy setup her af vores noise gate. Og det skal vi. Når vi gør de to ting, så skal vi have skruet ned for vores lyd. Vi skal slukke for vores musik. Vi skal skrue ned for vores autoradios lyd. Og vores master remote. Så kan vi prøve en gang at sætte lyd på igen nu på vores telefon. Der er lyd ind her. Og som I ser her, så er volumen, den er muted. Nu kan vi prøve at skrue op for den. Der sker stadigvæk ikke lige det helt vilde her. Og det er jo sådan nogle problemer her, man kan få undervejs med det her, fordi og det kan drille. Men der er helt klart en måde at løse det på. Så lad os prøve at finde den måde. Det vil I lære en hel masse af. Så preset 1 her, der står tingene, det ser ud til, at tingene står, som de skal. Preset 2. Der kunne vi godt lige sætte en backfade herover, som der var på den anden. Og ser ud til, at vores mix også står, som den skal herinde. Yep. Men som I ser her, så er det stadigvæk kun main mixer, der er active. Kan I se det? Det er så derfor, at der ikke er noget lyd. Så derfor så hernede, så kan du trykke click to edit always active mixer. Så kan du trykke herover. Men stadigvæk er der ikke nogen. Den er ikke active her. Så spørgsmålet er lidt om vores telefonen, den overhovedet får lyden ind, og I har sikkert allerede fundet fejlen, og jeg har også fundet fejlen nu. Så det er jo fedt nok, fordi sådan nogle fejl her vil I sidde med selv, og så er det rart, at I allerede ved løsningen. Så prøv at se den her slider, der er her. Den er helt oppe, kan I se, den er oppe over den lyd, der kommer ind. Og det er det samme over på preset 1, der er den også. Det er simpelthen fordi, vi har glemt at sætte den. Så nu skruer vi den her ned. Og så sørger vi lige for, at vi har styr på vores volumen, og vores volumen ikke er skruet helt vildt højt op. Der skal vi gå ind i monitoren og lige se det en gang her. Den skal bare lige være på sådan cirka midten der, så skal det nok gå godt. Trykker vi os ind på mixeren igen, og så skruer vi ned på den her. Den skal helt hen ned i bunden, lige et par små millimeter her fra bunden. Og jeg kan høre, der er lyd derovre nu. Vi går også ind på preset 2 og sætter den her slider på samme måde. Det er selvfølgelig allerbedst, hvis I kopierer det her, sætter alt det her op på første preset, så kopierer det hele over i nummer 2 preset, så går ind og laver de små ændringer, der skal være i forhold til, hvad for en kilde jeg er med at gøre. Men der er lyd nu. Vi kan skrue op på vores mastervolumen herover.
Og for ikke at få problemer med copyright, så slukker vi lige igen der og skruer ned for den. Ja, så vi har en trigger, der kører her med preset 2, delay og filter, og den står også på preset 2 heroppe lige i øjeblikket. Det ser fint nok ud, alt er godt, og over på vores main mixer her står den stadig til 100-100. Vi hører stadigvæk musik fra den derovre. Og preset 1 her, der står alt på 100 her, og vi har stadigvæk en mixer, der kører herovre. Preset 2, SPDIF, 4 sekunder. Ja, det ser ud til, at det ligner meget godt hinanden. Den er så på 3 sekunder, den der, men skidt pyt. Som I ser, så kommer der sådan et billede nogle gange. Den misforstår mig lidt, den her. Så preset, skal I stå på 4 der? Return? Man skal huske at trykke return efter, så registrerer den det ikke. Så. Således. Så er der sådan set ikke så meget mere andet at gøre, end at sætte sig over og lytte til, hvordan det lyder. Så det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lige sætte mig derover, og så vil jeg lytte lidt til, hvordan det lyder, og så vil jeg tage min telefon med mig. Så skal vi lige have gjort vores ledning til vores remote lidt længere, så jeg kan sidde og styre volumen over foran over på lyttepositionen. Og det, der er rigtig smart jo, det er jo, hvis man så tager sin bærbare computer med sig og sætter på sit skød, så kan man sidde og taste samtidig med, man justerer. Det går helt af sig selv ud i bilen, for det er der, man sidder. Det kan jeg selvfølgelig ikke her. Men det, jeg så kan gøre nu, det er, at jeg kan sætte mig over og så se, om lydbilledet står rigtigt. Og jeg kan også finjustere gains og niveauerne. Så først så justerer jeg lige niveauerne, så hvis nu der er for meget lyd fra den ene side, så skruer jeg måske lidt ned. Hvis der mangler noget i den ene, skruer jeg lidt op. Hvis der er for meget bas, så skruer jeg lidt op eller lidt ned. Hvis der er for meget front, så er det lidt op eller lidt ned, så det skal I finde ud af. Og lige sådan med equalizing. Det er altid en dårlig idé at gå ind og lave equalizing nu. Det kan godt ødelægge en masse ting. Jeg vil bare lade den stå, og så vil jeg justere lidt niveauer, og så til allersidst lytte til et nummer, hvor at man kan høre højre og venstre forhold. Det vil sige sådan en, hvor den siger, du kan nu høre min stemme i venstre side, du kan nu høre min stemme i højre side, du kan nu høre min stemme i midten, den må ikke komme fra hverken venstre eller højre side. Og det kan I justere ind i jeres time delay og jeres level dB en lille bitte smule. Så kan I for eksempel forsinke venstre højtaler lidt mere, så flytter stemmen sig ind på midten og står ved I høre på de tracks. Og der er en god der er et godt track fra noget der hedder Sheffield Labs. De har sådan en lydbilledjustering, I kan bruge til det. Så det er bare at sætte sig ind, sætte det track på, og så sidde og rykke på de her værdier heroppe i det felt med vores pile her. Så kan I skrue op og ned for venstre side, op og ned for højre side, ligesådan med vores level herover, højre og venstre side kan I skrue op og ned. I kan også få dem til at følge sig i par, ligesom hvad der er nødvendigt. Og sammen med soppen her, der kan I sætte den her til gul. Så kan I styre det lane op og ned. Og så kan I flytte, hvor bassen skal stå henne. Så hvis I synes, der ikke kommer noget bass forfra, der skal komme bass ud af instrumentbordet sammen med jeres højtalerlyd. Så prøv at stille frem og tilbage på den, indtil I synes, at hold da op, nu kommer bassen virkelig derop forfra sammen med højtalerne. Så er I godt i mål, og I kan også prøve at gøre sådan noget som at vende fasen her 180 grader på bassen. Det kan I prøve. Se hvad det giver. Og hvis I kan mærke, at det er noget, der bliver federe af det, så er det godt. Hvis nu der forsvinder noget, så er det ikke så godt. Så det er et spørgsmål om at lytte sig lidt frem her nu, og så se, hvordan det lyder. Men ja, nu vil jeg i hvert fald over sidde og lytte herover og se, hvordan det lyder. Så jeg følger lige kameraet med her, så I lige kan se, hvad der sker. Så vil jeg fortælle, hvad jeg oplever. Jeg skal lige have den her. Jeg synes, det var en rigtig fin ting, at der faktisk var fejl, som vi lige skulle løse undervejs. Så har I nemlig lært det også. Det er så super. Godt. Så først og fremmest så vil jeg lige gå ind og finde de her test tracks, og det er Sheffield. Og der er noget, der hedder Right Channel Identification.
This is the right channel. This is the right channel. Og det er når jeg lukker øjnene og kigger. Nej, når jeg lukker øjnene og lytter, så kommer hans stemme derfra. Jeg peger nu og lukker øjnene. This is the right channel. Og den er fin. Så skal jeg have left channel. Så jeg kan finde den. Der skal man nok lige ind og gå til album her, og så gå ind og så finde right channel, left channel identification, så left channel. Left channel. Left channel kommer derfra. This is the left channel. Og så er der et nummer her, der hedder My voice is in phase, my voice is out of phase, siger han. Og der kan I prøve at høre forskellen. I hjælper at lukke øjnene. Relativ polaritet mellem left og right. My voice is in phase. Og det er lige præcis, nu sidder jeg lidt forskudt for midten her, men det er lige præcis i midten, fantombilledet kommer fra. Og det er en højtaler, der ikke findes, men det er en sum af højre og venstre. Og det er derfor, at Barney har en sum af højre og venstre. Og I kan også høre det på impulsen her. Den kommer lige præcis fra midten af. Jeg kan ikke høre, den kommer fra højre og venstre højtaler. Så er der et nummer her. Det er Polarity Impulses, eller Polarity Pulses, track 23 på Sheffield Lab. CD'en her. Så er der tre mennesker, der describe position. Så tre mennesker, der snakker. My voice should appear to come from a single point at the far left of your soundstage. My location should be exact and well focused. My voice should appear to come from a single point in the center of your soundstage. Det er samme sted, jeg peger. And clearly focused. No part of my voice should appear to come from the left. Jeg lukker øjnene. My voice should appear to come from a single point at the far right of your sound. Og jeg peger. My location should be exact and well focused. Og den er lige. My voice should appear to come from a single point at the far left of your sound stage. My voice should appear to come from a single point at the far right of your sound stage. No part of my voice should appear to come from the left or the right channel. My voice should appear to come from a single point in the center of your sound stage. My location should be exact and clearly focused. No part of my voice should appear to come from the left or the right channel. My voice should appear to come from a single point, far right of your sound stage. My location should be exact and well focused. Og nu er det her jo bare en mikrofon, som som har et punkt. Der er kun én mikrofon her, men Barney har altså en stereo. Kanal, det vil sige, der er stereo højre og venstre, så det vil sige, den opfanger to forskellige signaler, som den så selv regner sammen i algoritmen. Så en Barney i det her tilfælde til at optage lyd, stereosystem, mikrofon, det er den bedste måde at optage forskel i højre og venstre output på. Så det er ret essentielt at have en Barney stereomikrofon, når man laver sådan nogle udmålinger her. Og det er selvfølgelig vigtigt, at mikrofonerne passer til Mosconi DSP'en, det vil sige, at det skal være optimeret og bygget til hinanden. Det hjælper ikke, når man går ud og køber en eller anden stereo mikrofon, for den er ikke optimeret til Mosconis produkter. Og det skal jeg selvfølgelig sige, men problemet er, at de her firmaer, de har alle sammen forretningshemmeligheder, og man ved ikke, hvad de gør bag facaden med deres elektronik, for at opnå de resultater, som de har. Så derfor er det vigtigt, at man holder sig inden for det enkelte brand. Hvis du gerne vil have en smidig arbejdsgang, så gør man det sådan. Men i hvert fald, der er fantastisk her. Der er god lyd. Så skal vi lige have fundet ud af, vi har godt højre og venstre image her. Vi skal bare lige se, hvad med bas og sådan. Hvordan kører det egentlig? Og det man kan gøre, det er, at man kan gå ind og så spille noget ganske almindelig musik. Is the ability of the human ear to distinguish among the millions of sounds around us. If for any reason your ears are prevented from vibrating, either because they have some physical defect or
because the phonograph equipment is of low fidelity. Bass. Bass og mellemtoner, det hele det kommer bare ud helt samlet. Og det kommer lige for sent af. Så bassen kommer også lige for sent af sammen med det andet. Og det er selvfølgelig, fordi bassen står lige præcis, hvor den skal her. Men der, tænk derover det, der er stadigvæk tilføjet masser af delay til den bass der. Men det kommer altså bare ud samlet lige foran her. Så alt i alt meget succesfuld installation og meget succesfuld justering. Så det er selvfølgelig vigtigt at have noget musik, man kender, så man ved, hvordan de forskellige niveauer skal være i forhold til bass og i forhold til diskant og mellemtonen. Men hey, det lærer I med tiden. Og nu vil jeg ikke spille alt muligt musik her, der kommer til at ødelægge copyrighten på videoen her, men det lærer I med tiden, og hvis I synes, der er noget, der er for højt et eller andet sted på et tidspunkt, så finder I ud af, så går I selvfølgelig ind i jeres DSP og skruer lidt ned for det på jeres genknapper. Og er der noget, der ikke passer i tid og sådan noget, så går I selvfølgelig ind og justerer det bagefter også. Men, og det kan godt være, at det tager nogle gange, før I lige har styr på den. Men det skal nok komme. Og hey, altså, det her det er bare lige justeret på ja, 20 minutter max, og det spiller bare. Så det var det resultat, vi gerne vil have. Nu kan I også gå ud og købe en DSP og få det til at virke sådan her, uden nogen målemetoder. Det er et spørgsmål om at rode med det, det er et spørgsmål om at teste og prøve, og det er et spørgsmål om lige at vide nogle grundlæggende ting, så kan man faktisk lave et ret flot resultat med en DSP inden for 20 minutters tid. Og det kan godt være, at I skal se videoen nogle gange, og I skal sidde med det foran jer. Det vigtigste, I kan gøre nu, det er at gå ud og købe sådan en DSP, støt ham her, som laver videoerne, med at gå ud og købe hans produkt, og så prøv det derhjemme, og sidde og rode med selv, og blive dygtig til det der system, i stedet for at køb et eller andet, der ingen dokumentation er på, som I overhovedet slet ikke bliver klogere på det næste halve til hele år, fordi I skal sidde og bruge så meget tid på at stykke tingene selv sammen. Det var det, jeg gjorde i starten, og jeg blev aldrig klogere. Jeg blev aldrig mere end så klog på at sidde og se de forskellige videoer, for jeg kunne ikke stykke sammen ind i hovedet, hvordan. Her har I fået en fuld løsning fra et professionelt firma, der har levet af det i mange år, hvilke steps I skal bruge. Og jeg der er uden tvivl meget mere specifikke måder at gøre ting på derude, men det her, det er rigeligt til 95% af jer. Så I kan stolt kalde jer for de 95%. Tak fordi I kiggede med i dag. Hvis der er noget, jeg har glemt i den video her, så er det fordi, det har været lidt en stressende uge. Der har været mange videoer at lave, og jeg vender helt sikkert tilbage til de ting, jeg mangler. Så jeg vil gerne have, hvis I synes, der mangler noget, så skriver jeg det i kommentarfeltet her nedenunder. Og lad os få en god snak om det. Så. Tak fordi I så med. Håber I får lyst til at købe en Mosconi DSP. Are you not entertained? Are you not entertained? Is this not why you are here?